Masser af indhold, som kan komprimeres på meget kort tid. Det lyder jo som en gave fra himlen, som vi alle sammen gerne vil være en del af. Og Googles svar på det, den hedder Notebook LM. Og skal vi ikke prøve at kaste os over, hvad det er for en størrelse? Der ligger allerede nogen derinde, du kan få lyst til, der med, hvis du har lyst til det. Men jeg har snydt lidt og oprettet en enkelt, som jeg lige kan demonstrere for jer. Og emnet er strudsen, fuglen strudsen, som jeg absolut intet ved om, og det er lige præcis det, der er pointen. Jeg har smidt 7 links ind. Det kunne være hvad som helst, der røg derind. Det kunne være pdf'er, regneark. Du kan også binde det op på din Google-drev, og i virkeligheden bare fylde masser af indhold ind. Nu har jeg taget et emne, som er helt fremmed for mig, og vi får sådan et vindue, som du kender fra andre chat-tjenester, hvor man kan begynde at udforske lige præcis, hvor man er henne. Men det der også er det helt fantastiske ved det værktøj, som Google har stillet til rådighed nu, det er, at den laver et mindmap, og jeg elsker mindmaps. Så lige pludselig får du her et overblik over et emne, som man så simpelthen kan dykke ned i, og bare dykke endnu længere ned i, og endnu længere ned i, og endnu længere ned i. Og på den måde, så kan du se, lynhurtigt har man et super godt overblik over, hvad det her det er for noget. Og selvfølgelig, download det, gem det som en PNG eller noget andet, så du kan bruge det i en præsentation, eller hvor det end måtte give mening. Og sjovt nok, nu når vi snakker omkring en præsentation, så er der faktisk også en præsentation herinde. Den laver en præsentation her, en 6 minutter, næsten 6 minutter lang præsentation, keynote, video, kald det hvad du vil, hvor den stykker dit emne sammen, og du kan også godt gå ind, og så kan du være med til at forme og modulere den præsentation. Så det bliver også klaret. Og det er et lille kinderæg det her. Der er simpelthen mere endnu, fordi der er også det, som de kalder et lydoverblik, og det er jo nok det, som vi andre måske bare vil kalde en Velkommen til denne podcast, som den har sat sammen 20 minutters podcast, hvor 2 AI-værter, de giver dig alt det, du ikke vidste om strudsen, og du kan også selv gå ind, og så kan du præge det indhold og give det en anden vægtning, hvis det er noget andet, som du vil dykke ned i. Og hvorfor er det fedt med en lydoptagelse? Det er jo fordi, du kan simpelthen gå ind, og så kan du downloade det, og så kan du have det med på løbeturen, eller noget at købe ind, eller alt muligt andet, og så tage dit eksamenspensum med dig, eller hvad det nu end er, som du skal blive klogere på. Og der findes tools, eller inde i værktøjskassen der også, at du kan ændre på afspilningshastigheden, og nogle af de her sådan gængse ting, som man kender fra andre podcast-formater. Så på den måde, så får man med Notebook LM, der får du rigtig meget, som gør, at du på super kort tid får et rigtig, rigtig godt overblik over noget, som du ikke vidste noget om på forkant, eller oplagt, hvis det er sådan, at du skal terpe til eksamen, eller at du skal skabe et overblik over et stort komplekst emne, så er Notebook LM noget, der er umuligt at komme udenom. Der er en gratis version, som kan gøre, at du kan få det meste, hvis det er sådan, at du skal stoppe meget indhold ind, og du skal bruge det meget og dagligt og alt muligt andet, og sådan nogle ting. Så er der en løsning forude, så er det kreditkortets tunge vej, du må gå, men det klarer du nok også, og det er helt sikkert værd at dykke ned i, hvis det er sådan, at man har behov for det. Så giv dig kast med Notebook LM fra Google, og så prøv at se, hvordan du kan få det til at spille.